Godmorgen alle sammen, og velkommen til min allerførste vlog nogensinde. Slap af. Jeg har tænkt mig at prøve at vlogge lidt i dag. Jeg har aldrig vlogget før. Gør det. Jeg kan ikke. Men i næste weekend, der skal jeg til Fyn og Jylland, hvor jeg skal på min fototur. Og der har jeg tænkt mig at vlogge hele turen. Det er godt. Så jeg har tænkt sådan lidt, at jeg burde komme i gang med ligesom at prøve at vlogge nu. Nej, jeg tør ikke. Jo, nej. Jo, skal. Og lige nu, der sidder jeg i min bil, fordi jeg skal til Tune. Og jeg skal være der kl. 10, så det passer rigtig godt med at køre lige om lidt. Skud til Avicii for den her sang. Det er virkelig bare min yndlingssang. Nu er jeg så kommet ud af det sted, hvor jeg skal fotografere, og jeg tænker bare, at jeg venter her. Er det ikke okay? Slap af. Jeg skal nok slukke jer. Så er jeg på vej videre. Det gik rigtig, rigtig godt til det her shoot. Det var nogle virkelig søde piger, så det var perfekt. Klokken er nu præcis 11, og jeg er på vej ud til min moster for at filme noget med hendes hundevalp. Og bagefter så kører jeg så direkte hjem til mig selv, hvor vi skal i gang med at bygge videre på vores kaninhus. Så det kommer I også til at se lidt af i dag. Virkelig dårligt for mig det her. Jeg burde virkelig have anskaffet mig stativ til det der. Nej, den... No! Det er en missekat! Og den har en mus i munden! Nej! Er det ikke også bare sådan en hestepige-ting altid at forestille sig, når man kører forbi sådan en mark her? At sådan kom galopperende på sin heste? Nej. Ja. Det var fordi, hvad hedder det... Var det i morgen eller i dag, du skulle til med til Saxo? Mandag! Nu kommer jeg til min master, og jeg skal egentlig bare ud og tage noget video af den hundevalp der, så følg med. Seriøst, den her video burde ikke hedder min første vlog, men køretur med Rikke. Kæft, man, hvor der meget kørselsfilm. Hatte der! Så kører vi forbi farmen. Wow. Yay. Endelig hjemme. Okay, glem det, jeg sagde med, at jeg lige var kommet hjem. Steven, han sender mig lige afsted med det samme til ud på at hente noget mad. Ja, og jeg har så bare valgt at købe en masse sådan færdigretter, fordi ja, jeg hader seriøst at lave mad. Jeg gider ikke lave mad. Og ja, jeg har faktisk rigtig meget lyst til den her. Jeg har ikke fået den sådan mega længe, så det var bare sådan, yes. Faxuden ligger og sover under sofaen. Er det et spejl eller hvad? Nej, det er en mikron. Au. Au. For sådan. Ja, så er der food, og der er dansk vand. Jeg elsker dansk vand. Og vi har... Oh, yes. Og vi har Instagram. Cool. Og Sobank. Det synes jeg også vildt, den her. Og der er så mange, der har deltaget på det. Og så har jeg det her billede her. Jeg fatter også slet ikke. Prøv at se, hvor mange, der har liket. What? Det er virkelig bare rekorden. I må virkelig godt have kunne lide det her billede. Jeg bare lige kan sove. Ja. Så er jeg lige på skiftet til ridetøj, og jeg er lige gået ud sammen med... Hvor der var du. No, det var godt. Ja, vi tager ham ud hver gang han har sovet, fordi så skal han noget tis. Sådan er det for det meste med sådan valve. De øjne der. Jamen, du er så sød. Men nu er klokken 2, og vi kører til Saxo. No! Fasaner på vejen. Det er faktisk ret ofte det sker det her. Og vi bare har de alle sammen. Åh, jeg vil ikke køre nogen af dem ned. Så er jeg kommet ud til Saxo, og I kender nok også det her fra mine tidligere videoer og sådan noget. Saxo-skab, som jeg har brugt rigtig godt til. Nu har jeg fået sadlet Saxo op, og vi har fået vores nye underlag på Kingslane. Åh, ser helt træt ud.
Han har altså ikke været træt inde i stallen, der var han sådan lidt op at køre. Vi hopper på en god ridetur, og ikke nogen fald eller noget som helst. Det er faktisk første gang, jeg skal ride ham efter, at jeg røg af på ham på marken der, fordi han har haft kiropraktor. Så han har ikke skulle rigtig lave andet end at blive longeret. Så nu er det første gang, han skal op på ham igen, efter at jeg røg af ham. Hallo. Blæser nok lidt. Det er lort. I dag der traver vi kun lidt, fordi jeg tænker, at på mandag der kommer Mille med ud, og så galopperer hun lige en rund på ham. Og så kan I se mig og min ridehjelm. Og jeg har bare min normale bluse på fra Katago der. Og det er bare sådan jeg sådan ser ud i dag. Du er dygtig. Du ikke smider mig af. Ja, så er du dygtig. Så er vi lige blevet færdig med at ride, og Saxo han synes, det var lidt hårdt, men vi travede faktisk på i dag, fordi at, ja, som sagt, så kommer Mille og galopperer på ham på mandag, så vi er sikre på, at han ikke laver noget ballade med mig, også når jeg sådan sidder rundt alene og sådan noget herude. Men han var bare virkelig, virkelig sød. Så vi er glade, ikke Saxo? Begge to. Vi er begge to glade, ikke? Jo, du er bare træt. Jeg er glad. Og guys, der burde altså ikke gå længe. Jeg tror maks en uge, så får jeg min nye ridestøvler hjem. Og det glæder mig mega meget til, fordi dem her, jeg har nu, dem har jeg sådan haft siden. Ja, det er lidt pinligt, siden jeg blev konfirmeret. Så det bliver mega godt. Det er første gang, jeg redde med underlaget, og det er bare blevet fyldt med hvide sakkerbord. Ja, du var sød i dag. Du smed mig ikke af, og det er godt. Så har vi lige spillet hovene. Saxo, han synes godt nok, de der rapballer, de var lidt farlige, da vi red. Nå, Saxo var tørstig. Seriøst, hvem har dræbt den mus, mon? Christ. Hvad er der med katte og mus i dag? Nu er klokken 16:19, og jeg vil køre hjem på Saxo, og så se lige, hvad jeg fik af Saxos ejer. Yay, agurker ude fra drivhuset, og jeg elsker søste agurker, så det er mega lækkert. Ind til siden med mig, så der er masser af plads til tak. Han vinkede, det er så fedt. Så kommer jeg hjem, og så holder min mor min indkørsel. Så kan jeg ikke komme ind. Og det er det så kaninhuset, som vi er i gang med at bygge, og det bliver bare mega godt. Det har virkelig været dyrt at lave, men yes, kun det bedste til kaninerne. Så mangler vi bare at få sat tre her, og så tre på den anden side. Og så sådan så halvdelen af det er ligesom lukket af for vind og sådan noget. Men og så har vi lagt fliser hele vejen rundt. Det bliver så flot, når det er helt færdigt. Tak så! Yeah! Hej venner. Hej venner. Hej. Hvad så? Og vi er stadig i gang med kaninhuset. Baxo han lå faktisk lige og sov. Så fandt han vist ud af, at jeg var gået, så vågnede han. Nu er klokken 7:45, og jeg tænkte lige, at jeg ville gå ud og vise jer, hvad vi har nået på kaninhuset i dag. Det vi har fået lavet i dag, det er, at vi har fået sat alle de der sådan brædder op her, og så skal der sættes nogle brædder sådan udenpå. Ligesom heromme. Jeg har sat brædder sådan ovenpå og lukket helt til. Og så har vi fået lavet den her sandkasse. Der mangler så bare lige at komme sand ned i. Men den bliver sådan der. Jeg går lige lidt op over, så vi kan proppe sand ned i, og så kan de hygge sig der med at grave i det. Så ja, det bliver bare rigtig godt, og vi regner med i morgen, der får vi sat hegn op. Her, der skal sådan sættes hegn, så de selvfølgelig ikke kan komme ud. Men ja, det var lige hurtigt for sådan at vise, hvor langt vi er nået med det, og det skulle faktisk næsten gerne være færdigt i morgen, hvis ikke, så måske lige en arbejdsdag til. Så det bliver mega godt, og jeg tror virkelig, kaninerne bliver glade for det. Du er så smuk. Og nu, når vi alligevel er herude, så kan I jo faktisk godt se sådan hele min have-agtigt. Det er alt det her. Og så har vi egentlig også, lige lidt heromme. Så det er sådan en ret stor have alligevel. Men jeg slutter den her vlog nu. Klokken den er ved at være 8, og vi skal se rundt på gulvet, som vi altid gør hver lørdag. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at
I sidste var en god vlog. Det er jo som sagt den første vlog nogensinde. Så jeg håber, den har været fint nok, og I husker at abonnere på min kanal, og give et like, og skriv en sød kommentar. Det vil jeg blive helt glad for. Ha' det godt. Hej!